Det er Norma Jørgensen. Og det er den 11. februar 2012. Og mormor vil nu synge en sang for os. Værsgo. Tak for det. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen, der vil jeg vandre. Til den dag jeg må sige farvel. Tag lige en gang mere, så har vi en dobbeltmor. Nej, det gør vi sgu ikke. De andre kan ikke lige høre det. Jo. Jeg er vild med det. Er du? En Det var gang ikke mere. så klar. Det var ikke Igen, så nej, rent. det er jo det, den skal lige have en omgang mere. Ja. Og så har du sagt, det er Norma. Ja, det er Norma Jørgensen. Det er den 11. februar 2012. Det er Jakobs fødselsdag, han bliver 37 år. Nå ja. Og mormor synger her med, jeg er ikke som de andre. Hun skal have den en gang til. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen, der vil jeg vandre. Til den dag jeg må sige farvel. Tak. Nej, jeg har ikke sunget i lang tid. Jeg kan godt høre det på min stemme. Nej da, det lød fantastisk. Jeg kan ikke få den, og jeg kan ikke komme til at synge højt op. Hvad så, Svigermor? Skal du have Ja. noget sukker i, eller hvad? Ja, Vimse. Tillykke med fødselsdagen, Jacob. Nej, tak. Mømse, jeg skal da have sukker i, skat. Jamen, jeg troede, du var på pur. Hvor? Ja, Og var holdt med at ryge. Ja, jeg har holdt med at ryge. Kan du sige bye bye, mor? Bye bye.